aftale. Nu samler du din... Så man får... Er det smag, eller hvad? Nej, smag det er det ikke. Det er sukker. Sukker og stivelse. Men det er så næsten flormel, ikke så? Ja, det er sukker og stivelse, der er den her. Så skal den her ind. Og så skal vi over. Det var du får det her i stedet for. Ja, det kan være det her. Tør lige. Det skulle jeg også. Det vil sige, at jordbær, den skal være større. Den skal større Det er mængde lige så jordbær. den gryde, den. Jordbær er jo et højere vandindhold, ikke? Der er ikke så meget tørster for jordbær, så. Kan du høre, hvad de var? 1.000 hvor meget? Det er fordi, det er så lidt i. Det er fordi, hvor meget stof der er. Hvis du kan det. Du kommer til at bruge mange. Prøv. Hvis nu I gerne vil have den her sød, eller relativt sød, men I skal også regne med, at den mister smag, når jeg kommer ind i den, så kommer der mere noget. Den er for sød, ikke? Ja, den er Så er det klar med 6 lille blandinger. Vi skal lille vaniljekorn op her, så ikke skal ned i maskinen. Der er blandinger med, uden æg, meget mælk, lidt mælk, fløde, ingen fløde, diverse. Jeg får ikke kontrollere. Det var engelmark frugt, eller? Ikke chokoladen. Den her er. Ja, men ellers? Jeg bruger mange forskellige chokolader. Jeg vil sige, at jeg skal bare have en mørk økologisk chokolade. Og når jeg så... til 1 liter rundblanding. Ja, jeg kommer nok lidt mere i, fordi jeg ødelægger jo strukturen på den nu. Ja. Jeg har fået smidt resten i fryseren, så de holder. Ja, det er den her, jeg har fået overlagt. Det har du faktisk.